Skal du ikke glas vand, eller hvad? Nej, jeg er klar. Velkommen til Mr. Christian Bøh. Christian P. Du er tæskelægger. Jeg vil have dig i nat. Din krop er smuk. Fra fitnesscenter. Jeg vil have dig i nat. For det er Christian P. Det er ham vi kan lide. Han sætter fest i gang og får pigerne til at skrige. Den aften er helt speciel, for jeg måtte komme med. Ud til Christian P. Spiller du fodbold? Ja! Det gør du godt. Men jeg elsker dig. Christer Bjarnebane. Ja! For sin nevø. Ja! Men du spiller serie 6. For det er Christian P. Det er ham vi kan lide. Han sætter fest i gang og får pigerne til at skrige. Den aften er helt speciel, for jeg måtte komme med. Ud til Christian P. Jeg kan så godt lide, når du rører ved mig. Christian. Ej, det kan jeg stå. Ej, kom lige tættere på mig. Og dit brede bryst. Lad du være. Lad du være. Christian, kom ud. For det er Christian P. Det er ham vi kan lide. Han sætter fest i gang og får pigerne til at skrige. Den aften er helt speciel, for jeg måtte komme med. Ud til Christian P.